Hej Tom, og velkommen til endnu en episode af min Road to Glory. Så ja, som I kan se, vi skal doble vores rewards. Hjemme at få til to guldpakker og sådan 2.000 coins. Grunden til at se, at min coins er ret langt nede nu er, fordi jeg besluttede mig for at lave Luis Hernandez' bassin, som vi så også så sidste episode. Og jeg besluttede mig for at ofre alle de her spillere. Jeg vil sige, at alt for mange coins, men der er ikke kun Hernandez, der får stå til at levere, jeg vil sige. Så vi har 7 pakker åbne lige nu. Så vi starter med den her, både mine... Så med det der ugens hold, som vi ved, som sædvanligt, er det noget godt, beholder vi, hvis det ikke er noget godt, så beholder vi det ikke. Det er sædvanligt. Og det er sædvanligt, er ikke særlig godt. Så ham der kasserede et okay kort, men... Så ser vi, at 2 almindelige guldkort her, eller sådan guldkort, guldpakke her, 5K-pakke, tror jeg. Ja, vi får ikke engang nogen rare. Det er en god ting, for så kan vi altid bruge dem til at spekulere i fremtiden. Og ja, plus om der soler kan godt gå for et eller andet. Så det vil være den første gode pakke. Den anden pakke kan vi godt få noget godt. Ja. Okay, heller ikke en rare, jeg er ikke interesseret. Kan vi godt få noget... Ja, det er vel okay. Jeg sender det hele til klubben. Og lad os se, det er en 25k pakke her. Så vi har 2 15k pakker, som I gerne vil have åbnet først. Lad os se, kan vi godt få noget godt i dem her? Nej. Lidt 3 rats gengæld. Måske hvis vi hælder en 2.5 plus. Budhus, som har et okay kort, men ikke rigtig noget, jeg godt kan bruge. Udover et specielt selvfølgelig. Wow, det kan lade mange spillere lige hurtigt. Okay, lad mig lige åbne den 2 spillerpakke, hvor den ene af dem er sjældent, og den anden er ikke. Jeg tyder mig, at der kan få noget godt i dem her. Jeg er ikke engang med. Wow, det er ikke nogen gode pakker, jeg får lige nu. Jeg har ikke selv stor forhåbning. Ah, okay, jeg fik en mexicansk spiller. Så med en tradeball. Kunne godt have pakket noget tidligere. Og så til vores sidste 15k pakke. Jeg er rent ikke med at få noget godt ud af dem. Og jeg får 2 rare den her gang. Kan det være en Jesus eller Marciano? England, centerback. Okay, jeg er ikke der, jeg har en trophies rated. Som godt kan bruges til at specere. Og ja, plus om der Opare kan godt bruges, kan godt sælges for en lille smule måske, hvis vi er heldige. Ja, lad os se, 850, nej, putter der på transferlisten, så finder vi ud af det senere. Så ja, lad os se, er der ellers noget? 1000 coins. Det tager jeg med glæde imod. Der er ikke kviksælger her. Og der er ikke sender jeg til klubben, og så til vores sidste pakke her for nu. Jeg viser, hvordan der er gået ind til videre med min, hvilken ligger det hele? En gang en Ford Mirabil? Wow. Det vidste jeg, han skulle være. Jeg prøver ikke at se at Bubakar med en 1-2. Det er okay. Nej, det er forfærdeligt. Ulrike. Kan godt sende det hele til klubben. Høje ving til høje angreb. Eller høje ving til høje angreb, ja. Så ja. Jeg kommer til at sælge alle dem her. Jeg fjerner sådan og den anden. Så ja, lad os se. Hvor mange mange specielle, jeg mangler lige hurtigt. Jeg er halvvejs igennem, og de 2 dyreste er færdig med. Martins går for, lad os sige, 23.000. Kavarako for 4-5.000. Jeg kunne godt købe dem hurtigt. Men det kommer til måske til at koste mig 30.000 plus dem her. Hvis jeg er heldig, kan jeg måske godt få lavet ham færdig, inden den her uge er færdig. Men jeg kommer straks tilbage med en guldopgraderingspakke, med en Team of 4 pakke, så jeg kommer straks tilbage med en af dem. Okay, så er jeg tilbage, og jeg er blevet færdig med 5 ud af 8 Aikon Hernandez, og det er højst kost mig 10k, og jeg har fået 4 pakker ud af det. Grunden til, at jeg åbner dem nu, er fordi, så er jeg sikker på, at jeg kan muligvis få noget godt. Så vi starter med en 7,5k pakke, og så arbejder vi os videre ud af. Plus, hvis jeg pakker noget okay, så kan jeg altid bruge dem til SPC'en, hvis det skulle være. Okay, jeg får ikke nogen border, jeg får en rare. Så forhåbentlig noget, jeg godt kan bruge. Som jeg ikke kan bruge, fordi ham kan jeg ikke bruge nu. Fordi så skal jeg bare sælge ham. Hvor meget kunne du få? Lad os se, jeg sender jer til klubben. Der er ikke transferlisten, fordi man ved aldrig. Og så resten kviksætter jeg. Ved jeg, det er vores næste La Liga, det er en premium. Okay, det er en almindelig. Lad os se, kan vi godt få noget godt? Og det gør vi ikke. En gang en rare, okay, det er ikke lige for den bedste pakke. Kan vi... Okay, godt, vi har ikke fået den samme. Vi har fået Leorendi igen, som vi brugte til SPC'en, så det er ikke så dårligt.
Plus en La Liga og en Huddersfield-mærke. Okay. Ikke en dårlig pakke. Videre ind til vores næste pakke. Bundesligaen. Come on. Vent, har Bundesliga uden Team of the Year? Nej, men det, jeg får ikke engang en rare for Bundesligaen. Det er derfor, jeg gider ikke lave Bundesligaen, fordi noget siger mig, jeg aldrig får noget i dem der. Okay, Belgien tror jeg ikke så slemt. Noget siger mig, den er untradeable. Yep. Sådan fik jeg selv den, og så sender jeg resten af dem til klubben. Og så til vores sidste pakke, La Liga. Skal jeg være ærlig, jeg regner ikke med at få noget her. Oh, jeg får Border, come on. Bare giv mig en Laporte dan Juan Fran. Fransk. Det er Gamero. Ja. Du ved, det er Gamero, fordi altså, medmindre du holder en pause, så kan det ikke være nogen andre. Garcia også. Og lige rent igen. Skønt, den samme spiller. Så jeg vil lige igen vise jer, at jeg lavede noget i speciere. Jeg tror egentlig, jeg har nok til at lave den Icon Hernandez, men så vil jeg være nede på 0 coins. Fordi det fleste er allerede færdig med. Jeg mangler kun Laporte. Jeg kunne godt sælge nogle af dem her rent faktisk. På nær det er ærligt, for den, ham kan jeg ikke sælge. Hvem er det egentlig, jeg mangler? Jeg mangler 3 mere. Bruger jeg det ærligt? Ja, det gør jeg. Okay. Jeg mangler Felipe Luis, Info Martinez og Cavajal. Jeg tror, jeg er nok til at lave de 3 specielle, fordi... Prøv det selv her. Jeg er allerede de fleste af dem færdig. Jeg bruger min Info Martinez. Fordi jeg vil se, hans kort er ikke godt nok til min weekendligger, og der er ingen grund til at beholde ham. Så... Med de her 3, jeg tror, jeg kunne blive færdig med at lave den Icon Hernandez. Så jeg tager chancen og siger, ved du hvad, jeg går ned til de der coins der, lave, især fordi nu mange spillere så lave i pris. Åh, vent, hvad er det egentlig, jeg har fået her? Køb en spiller, okay. 350 coins, jeg mangler kun at spille 38 kampe, og det er basically 9 kampe, som jeg sagtens skal blive færdig med det samme. Så jeg kommer straks tilbage efter at købe de sidste par spillere til de 3 specielle. Så jeg ved ikke, hvor mange coins jeg kommer til at have tilbage, men det finder vi ud af. Okay, så er jeg tilbage med SBC'en, og jeg er officielt blevet færdig med Icon Hernandez. Jeg er officielt blevet færdig med hans SBC nu. Den har kostet mig lidt mere, end jeg regnede med. De 2 har kostet mig ca. 100k, men nu har vi officielt fået Icon Luis Hernandez El Mexicano. Det eneste problem er nu, at vi starter ham op front. Så lad os se, hvis jeg dropper en Mbappé lige hurtigt. Åh ja, jeg droppede den bælge jo. Lad os se. En Mbappé, desværre du bliver sat på transferlisten. Lad os se. Kan jeg egentlig lave en eller anden... Så vi har fået hvad var det nu, det var han hed? El Matador var det. Undskyld, jeg skulle bare lige være sikker. Grunden til, at jeg lavede ham, var fordi jeg fik nok af ham der Rui Costa. Han var bare ikke god nok. Jeg ved ikke, hvor mange af jer vil sige, jamen hvorfor lavede du så den her? Fordi han kommer til måske at være det samme. Hver eneste gang, jeg spiller mod ham der El Matador... Han har altid været sindssyg mod mig. Og jeg glemte, at jeg har ham der. Okay, jeg kunne altid have brugt ham. Okay, det er nok til, at jeg kan lave en La Liga opgradering, fordi hvorfor ikke? Så har jeg 4 pakker til at åbne nu igen. Plus, når jeg så lader Mbappé kommer tilbage en ekstra på coins, så det er 2 15k pakker, plus en La Liga og en 7,5k pakke. Så vi starter med den 7,5k pakke. Jeg regner ikke med at få noget særligt ud af dem. Åh, vent, det var 2 rare. Af en eller anden grund, det var ikke nogen rare. Det er derfor, jeg skippede det bare. Okay, Viviano kan godt gå for en lille smule. Og en skarpskudt kort. Oh. Viviano kan godt gå på transferlisten. Du går for 1000 coins. Det er jeg glad for. Men hvad? Er de alle sammen untradeable? Nej, det er det ikke. Okay, det er kun den der. Jeg må bare sige, at du er untradeable. Jeg kunne svære på. Der er ikke rigtig nogen grund til at beholde den. Jeg kan lige så godt quicksell den. Der er ikke rigtig nogen grund til at bytte den eller noget andet. Lad mig lige se den næste. Vi starter med La Liga. Fordi den er bogstaveligt talt ikke nogen kun spiller. Den er bogstaveligt talt kun 60. Mindelig. Jeg får en rare. Lad os se, kan det være en god ram? Kan vi godt få en god ram? Spansk højback. Roberto, okay. Sergio Roberto, ham der scorede det sidste mål i det sidste mod Paris Saint-Germain. Plus Alcacer, som jeg får pakket et par gange nu. Og så videre til vores 2 15k pakker. Kan vi måske godt få noget godt i dem? Oh, jeg elsker det der blå farve. Jeg må indrømme det. Det er en border, come on. Kan det være en god border, come on. For det lige meget været i Benatia. Okay, det tager jeg. Benatia tager jeg, fordi han kan sælge med det samme og få coinsene ud af det. Så... Og Jovetic også. Jeg beholder rent vores Jovetic. Kun på grund af, at jeg godt kan bruge dem til SBC'en. Fordi jeg ved godt, at nogen af jer vil sige, lad være, det er ikke det værd. Jeg tænker mig at lave flere SBC'er, fordi i lang længde, jeg tror, jeg vil godt kunne få nogle fordele ud af det.
Og jeg ved, at Ankerkort har hun købet ikke dårligt. Benatia har vi fået ikke en dårlig pakke. Jeg må indrømme, jeg elsker bare det der blå mærke der. Åh, ja, okay, den gang bliver det ikke border. Kan det være en Jesus eller en Martial? Eller en... Red. Jeg holder lidt øje med rating, fordi for en sikkerheds skyld, man ved aldrig. Jeg køber den billede tilbage på holdet, fordi så han giver linket til Paulinho og Bakayoko. Bare roligt, jeg kommer til at købe ham som right, som høj angriber. Og lad mig lige se. Og jeg forresten, jeg bruger Ronaldinho, den her weekend lige er fantastisk spiller. 20 kampe, 22 mål og 17 assist. Men Ronaldinho desværre, må vi sige farvel til dig for nu. Han rig kommer til at være i næste weekend lige. I næste må vi også sige farvel til. Så for nu af vil jeg begynde stille og roligt bruge nogle af mine lånkort. Lad mig lige se. Jeg tror, det er en godt tidspunkt nu at sælge alle de her spillere her. Jeg kommer til at købe Laporte. Så jeg skal sælge dig, dig. Florenzi skal også have solgt. Jeg skal også have solgt Joe Hart. Jeg skal også sælge Dolfeo, William Rose. Ja, jeg skal solgte dem der, fordi SBC'erne er godt i gang. Jeg kunne også lave en info med SBC til at slutte det hele af på. Det kunne jeg rent faktisk godt. Lad mig lige se. Har jeg nok til at lave en info med SBC? Så vi bliver færdige med en ugens hold 18, fordi det bliver færdigt her klokken 7. Og jeg har ikke nok til at lave flere nu. Især fordi jeg lavede den icon Hernandez. Så kan vi slutte af med en god inform nu. 81 plus, 81 eller der højere, kan vi godt få en god inform. Come on. England. Jo, Oxlade-Chamberlain! Det er en god spiller! Oxlade-Chamberlain sejrer! 83. Ikke brugt hans rating, men det kort er rigtig godt. Skal jeg være ærlig, Chamberlain han har et godt kort. Kan jeg godt bruge ham. Lad mig lige se, hvis jeg godt kan lave om på holdet. Lad mig lige se, hvis jeg behøver ikke den bælle alligevel. Lad os se rent hypotetisk. Hvis jeg fjerner den bælle, Paulinho. Og så med putter jeg på bænken. For det er en tradable. Lad os se, kan jeg godt bruge Inform Oxlade-Chamberlain? Eller Inform Moy, jeg kunne også bruge Inform Moy her. Og jeg sælger Varane. Og så kører jeg med Kyle Walker her, som højback. For jeg gider ikke køre med Valencia, fordi Valencia er bogstaveligt for mig ikke det værd. Og så kører jeg med Bailey som centerback. Ja, jeg kan godt køre tåle og køre Bailey ned på. Og så tror jeg, vi kører Salah på den. Med mindre selvfølgelig, jeg vil godt kunne bruge ham ind her. Det vil ikke være nok. Kan jeg godt bytte om på det her? Nej, fordi så vil Martial mislinket jo. Lad os se, hvad kan jeg gøre. Jeg har næsten lyst til at bare putte Valencia ind, men han er bare så dyr nu af dag. Det er det, jeg så lidt og tænker. Men han giver linket til Bailey. Jeg har også andre Herrera rent faktisk. Som jeg lige bare kan gøre der for nu. Ja, jeg tror jeg bliver nødt til at gøre det på den her måde for nu. Så jeg kan sælge Valencia. Undskyld, Varane. Og så skal jeg altid bruge det her Thierry Henry på bænken for nu. Og ja, det minder om, jeg skal også lige hurtigt en stærk defensiv spiller. Har jeg nogen offensiv her, som er gode? Og ja, også Chamberlain. Lad mig lige bytte de to om. Og så Oxlade-Chamberlain kommer til at være den midtbanespiller, der kommer til at være offensiv eller derover. Så fjerner jeg dig. Lad os se, forsvarsspiller kan jeg godt prøve en. Jeg har et par sølvspillere, som jeg kommer til at sælge, men ikke nu, fordi... Åh ja, jeg har allerede Ricardo Pereira. Og så bruger vi her Koulibaly. Sådan der, det kommer til at være mit hold i hvert fald nu til den næste weekend ligger. Alt jeg mangler bare at købe Valencia, som jeg kommer til at have råd til. Efter jeg har solgt mine anden spiller. Men denne icon Hernandez har jeg hørt, det skulle være rigtig god. Så ja, det var alt for nu. Der kommer straks noget gameplay, og så bagefter kommer noget weekend league reward. Så ja, kommer straks bag med det. Okay, inden jeg bliver færdig med den her, så er jeg lige blevet færdig med at lave en lille stjernespillerpakke. Som man kan se, vi er oppe på 340.000, det er fordi, jeg besluttede mig for selv Boateng, Alaba og Vidal, fordi de gik for så meget. Så kan vi godt få noget godt i vores stjernespillerpark. Nej, det kan vi ikke. Lidt skuffende, men... Okay, Abraham, det tager jeg. Kan godt bruge ham. Måske til en SBC, der sælger ham.
Okay, tagvinden kan jeg vel godt bruge til at sælge lige hurtigt. Hvor meget kunne du få? Ja, du går for en lille smule. Kan jeg godt sælge dig lige hurtigt. Resten af dem kan jeg godt sende til klubben. Af dem der non-rare, så kan jeg altid sælge resten af dem. Kom on. Resten af dem sender jeg til transferlisten. Og jeg vil gerne lige også kan vise jer, hvad der er, jeg har fået solgt. Og hvor meget jeg solgte dem for. For jeg tror, jeg har lavet lidt profit på nogle af dem. Jeg solgte Varane for 14.000, jeg solgte Mbappe for 34.000, jeg solgte Walker for 1.800, Valencia for 3.200, Paulinho for 1.400, Benatia for 3.800, Sanka for 1.300, Dan Sjølspiller for 2.200, 6.700 for dig, Walker, som jeg har købt og solgt hele tiden, 1.900, 750, 300, så er vi her på de dyre er. Boateng solgte jeg for 124.000, og jeg solgte købte dem for 118. Det er mit skydkort forresten, så det er imponerende. Alaba tror jeg ikke, jeg lavede profit på. Fordi jeg købte ham for 78, solgte ham på 83. Men Vidal er en, jeg tror muligvis, jeg lavede profit på. Fordi jeg købte ham for 128, solgte ham igen for 138. Så Opata for 700, 400 for dig. Fandt dig ikke for 1500, så 400 for dig. Så kommer jeg også at sælge resten af dem her lige hurtigt. Når jeg venter med at sælge sølvspillerne, til der kommer en SBC, så jeg godt kan sælge dem. Resten, jeg kunne godt lave en guld opgraderingspakke, hvis det skulle være. Det er derfor, jeg valgte at holde nogle af de guldspillere, så spejle lidt coins. Så ja, det var alt for nu, så kommer jeg straks tilbage med noget gameplay og min weekly rewards. Okay, lad os begynde med den første kamp den her episode, hvor vi skal møde et informhold CD, en inform CD form Alexandre, en inform Sarr, inform Lingard, Marshall, Rose, Bailey, Koscielny, Lloris, Bakayoko og en lån Lacazette. Så ja, det vil sige et godt hold. Men jeg vil sige, mit hold er en lille tand bedre. Så ja, lad os begynde med vores kamp her. Kom så. Hold det op, hvor spændende. Er du seriøst, Bakayoko? Wow! Okay, Bakayoko, bare laver ingenting! Jeg elsker... det er godt mål fra en side. Det er ikke lige for noget, jeg bliver særlig irriteret over, men... Det er noget, det jeg kan... Det er noget, det der irriterer mig, hvordan min spiller kan ikke komme forbi hans... Så han kan takle... Alexandrini, gider du rigtig, hvad skal han stoppe med at miste bolden hver andet sekund? Come on, man. Tag nu sammen. Der skulle jeg sparket den ind. Okay, dommer, du vil gerne give ham et frispark her, så skal jeg nok vise dig, hvad et frispark er. Og han var ikke offside. Ved du hvad, dommer? Har du lyst til at stoppe med at give mig offside hele tiden? Den dommer bliver bare ved med at give ham alt, altså. Det er latterligt. Fine i to kombination, Hernandez. Alexandrini. Chamberlain, there we go, it it. Sådan der, Chamberlain, it it. Sådan der, perfekt ligger den. Prøv at se der, Chamberlain sætter lige om der af. Prøv lige at skud først, bliver blokeret og så. Havde min icon blokeret den, så havde jeg været godt irriteret. Chamberlain, der skulle have. Hernandez over til Chamberlain. Godt kæmpet, Chamberlain. Det er dig, Hernandez. Den skal du score på, man. Come on, Hernandez. Den skal du score på. Jeg har lidt mere forventninger for dig. Og det, hvordan vandt du lige så over Bakayoko et hovedsduel? Dommer. Tak for det. Så er der frispark herfra. Mange tak, og det er en advarsel her. Tak for det. Lad os se, det får Alexandrine lov til at tage. Han er en gang imellem, jeg ved ikke hvad det er. Oh my god, jeg dræbte den Stan Rose. Ja, der er guldkort der. Okay, han snydte mig der.
Giver mig ikke plads. Bakayoko fint taklet. Martial. Og godt set Hernandez. Okay. Okay, ikke en dårlig første halvleg, ikke det bedste, men heller ikke det værste, så ja, lad os vi sammen her i anden halvleg. Kom så. Okay, lad os begynde med anden halvleg. Kom så. Alexander Martial, ja, yes, sådan der, mand. 2-0, 2-1, mand. Ligger den perfekt. Prøv at se der, Tolisso slår indlægget der. Upti dupti, og så Martial lige der. Han var også på vej til at tage den der, mand. Sådan der, mand. Chamberlain. Igen. 3-1, sådan der. Chamberlain var god i det opgør her. Oh my god. Jeg troede Chamberlain skulle til at dø derfor, bro. Sådan der skal det gøres, mand. 3-1, mand. Åh, oh, det er vigtigt, det der. Jeg må indrømme, Chamberlain har været en opgradering. Fint taklet, Hernandez. Hold det. Åh, oh, den læser jeg. Oh my god, min Bakayoko dræbte hans Alexandrini. Okay, jeg tror, det er på tide at skifte ud lige hurtigt. Ja, Chamberlain er ret træt. Selvom han spillede godt, han skal ud nu. Og ind med Moy. Jeg har næsten lyst til at skifte Martial ud. Ja, Martial skal ud og ind med Jesus. Sådan der. Lad os se, kan Lacazette score den her. Kan Alexandrin score herfra? Oh. Den er god på frispark. Så lige så. Moi. Oh. Hernandez. Oh my god. Nah, Hernandez. El Matador har lige gjort det. Sådan der. Han siger mange tak. Sådan der, mand. Prøv at se der, Alexandrini. Finder den mest perfekte aflæng der, og så kan lige El Matador chip ham. 4-1, mand. Oh, Jesus. Vær nu forsigtig der for Tolisso. Åh, oh, Keane, den skulle der... Åh, oh, det er godt scoret. Men Keane, den skal han kaste sig efter. Jeg synes, han skulle kaste sig efter den. Det er det, jeg bedte ham om at afvælge. Bare sådan, nej, jeg gider ikke. Okay, Keane, han er god, mand. Ved du hvad? Nu skal din Zaha sætte sig ned, mand. Nej, du får ikke lov. Come on, Alexandrine. Har du lyst til at stoppe med bare at stå stille og bare kigge på bolden? Fint blokeret. Det er dig. Okay, sådan der. Ikke en dårlig kamp. Og vi vandt den. Sådan der skal det gøres, mand. Vi viser alligevel også pointtallet på det her. Og vel, lad mig lige se ratings på det her. Okay, at Chamberlain fik kampen, spiller ikke overraskende. Alexandrine spillede godt. Selvom jeg synes, han skulle gøre med ud af det. Men Hernandez, han har været god. Uden tvivl. Ikke dårligt i hvert fald. Som I kan se, vi er oppe på 15 point. Blot en sejr og en uafgjort match, så rykker vi op. Lad os se, hvis vi godt kan få det. Okay, lad os begynde med vores anden kamp den her episode. For vi skal spille mod et fuldt Manchester City-hold. Plus Pep Guardiola. Okay, det vil jeg sige et godt hold, mand. Lad os se, hvor godt, det er rent faktisk. Hvorfor bruger han ikke Fabian Delph? Ja, okay, nej, endnu driller jeg bare. Lad mig så sige det fængt, så jeg vil gerne svinde over meget mere nu. Jeg ved, han kommer til at lave mig på sin information. Oh, okay, han snakker med jer. Nah, no problem. Honestly, you just panic. 2 seconds.
Altså, jeg er lige skoet mod ham. Jeg er i gang med at lære ham med at spille FIFA en lille smule. Så ja. Sorry, that was too much subscribers as well. So, I'm not supposed to speak English in this video, but, well, he seems a nice guy, so. Alright, look. Hang on, let me give you the ball quickly and I can teach you how to defend a little bit. Alright. I'm not gonna pressure you and I'm gonna see how you play. Not bad. Oh, unlucky to pack a Yoko. Alright. The key role is in this game, do not pack it a panic in defense. Oh, not bad, not bad. What? I actually not meant for Bakayoko to score that one. I was trying to hit her into. I hit him, that's why. Alright, maybe stop. Yeah, they all got more than mine. Ref, where's the foul? There should be a foul. So do it for first halvleg, or so we can tempt videre here i anden halvleg. Nej! Oh! Close one. Martial. Sådan der, Matador. El Matador. Hernandez. What? Yeah. What did I do? Alright, maybe I should stop doing that. Well, to be honest. Nah, please don't do that. Yeah, this game is kind of bullshit. But then again, why didn't you pressure me? Got more than Alex and Trinson there. By the way, why didn't you pressure me? Like, honestly, one thing you need to learn is how to pressure. Like, look, I'm pressuring you easy, and there we go. Of course, this skill move is not gonna help. Alright, Marshall. Oh, ref. By the way, do you have some custom settings on? Right, thank you. Yeah, that was a foul, man. You fully tackle on play. He could be injured for life. Ref. Tak, dommer. That is a penalty.
Great save. What do you want me to score? No, I'm kidding. No, you shall not score this. I already told you. No. Alright, let me score the six. I want to score my six. Please, no! Marcel, please, Toledo, Bakayoko, score this, ref. No! Hello, I want to say hi. Yes, come on. No, yes, come on, my icon. Please, no! Please, yes! Start and down. 6-0. It's because I just want to score. Sorry, I was just like making it interesting. I know. It's FIFA 18. It's broken. Marcel, you're night. GG, dude. Sådan der, det var kamp nummer to. Ja, hun skal snakke engelsk gennem alt det der. Jeg ved godt, at det er lidt uprofessionelt for min side, men han var sådan en flink gut, så... Ja, okay. Jeg synes bare, det var ret sjovt. Squadbacker... Åh, ja, det er rigtig postet. Så ja, det var kamp nummer to. Nu er jeg officielt rykket op. Jeg mangler bare at få en uafgjort. Så ja, lad os håbe, vi kan tage det her i kamp nummer tre. Kom så. Lad os begynde med kamp nummer tre. Sidste kamp for den her episode. Lad os se, hvordan det går... Kom så, lad os se hvordan det kommer til at gå. Hold der brætspil nu, giv ham ikke plads. Vi skal bare bruge for en uafgjort, så rykker vi op i division. Pres ham. Oh my. Det er heldigt. Lidt det der. Det er godt nok heldigt. Han har garanteret sagt sådan der til den eller noget den stil. Jeg vil ikke snakke med ham. Ikke før måske der er dig. Så kan jeg prøve lige at få en lille snak med ham. Martial, there we go. Så begynder vi altså 1-1 der. Sådan der, Martial. Anthony Martial. Sådan der skal det gøres, mand. 1-1. Phew, Colombia United. Martial. Bakayoko, nej! Hvorfor lader Sweaty... Hvorfor... Jeg skal seriøst stoppe med at prøve at lade Sweaty goal. Okay, ikke en dårlig første halvleg. Vi har fået uafgjort, og så vi kan tage dem her anden halvleg. Kom så. Okay, lad os begynde med anden halvleg, at det her opgør. Sådan der. Sådan der, perfekt. Kører bare videre her. Walker, fantastisk indlæg tilbage til Martial. There we go. 2-1. Sådan der. Oh my god, Martial. Er du okay, bro? Sådan der, mand. Perfekt lavet dig, Martial. Prøv at se der, Alexandrini. Min fantastisk savling over til Walker. Og så over til Martial. Sådan der. Hold det. Nej. Okay, det er godt lavet. Jesus, det er godt lavet ham. Det er lidt skuffet over. Come on. Vi står 2-2 lige nu. Lad os håbe, vi godt kan tage dem her an. Like, come on. Alexandrini. El Matador. There we go, El Matador. Du kan sagtens score herfra, mand. Sådan der. Min icon er ikke vist at være skuffende. Men jeg skal huske, at det er division 5 på vej til at gå op til division 4. Det er ikke lige for noget, jeg skal regne med at være noget særligt.
Så ja, det er derfor, jeg er sådan lidt, ja, jeg er glad for det, men indtil videre skal jeg også tænke, prøv at jeg spiller ikke lige fra min særlig høje division. Jeg spiller en meget lavt, ikke noget respekt, hvis jeg spiller division 5, men det her er ikke weekendliga niveau, så det er ikke rigtig hold, jeg kan teste, fordi i så selv sidste kamp, det var en, der lige begyndte med FIFA, og jeg stod der og tænkte på, okay, Martial, Chamberlain, det skal du gerne kunne gøre dig med af. Bakayoko, fin lad. Hernandez, oh my god, El Matador. Endnu en gang El Matador, okay, lige godt igen her. Jeg tror, det er hans mikrofon, der er i stykker, for jeg prøvede at snakke med ham i halvlejen, og det... Jeg kunne ikke høre ham snakke. Men El Matador er bogstaveligt talt min redningsmand lige nu. Det står 4-2 lige nu. Giver mig ikke den plads, dommer. Jeg er glad for offside. Med defensivt med, så skal jeg helt bestemt have opgraderet Tar og Vendel til Boateng og Alaba, når den næste weekend, når min rewards kommer, som bliver i morgen. Fint taklet. Nej, min internet røg af. Ja. Okay, så er jeg tilbage, og jeg ender episoden her, fordi mit internet har været lidt... Hvordan skal jeg sige det? I stykker-agtigt. Det har været for et stykke tid, jeg har fået et par DC i min weekendliga. Så jeg ender episoden med det her. Jeg får lige det der købt min... Jeg kommer også til at spille nogle squad battles, mest på grund af, at jeg kommer til at spille de første 8 her. Lad mig lige se, hvis jeg sælger alle dem, der er blevet solgt, som jeg rent faktisk ret glad for. For det betyder, at i morgen kan jeg få min weekendliga rewards, som jeg kommer til at lave næste episode af. Så jeg ender episoden her nu med den her pakke, for der er kommet ny team of the week, og måske hvis jeg heldig får jeg en af dem. Jeg tvivler meget stærkt på det, men ja, især fordi jeg ikke får nogen borders. Så jeg ender det hele med at ikke få nogen borders. Fransk. Okay, Gunnar Longs, det kan jeg vel godt bruge. Nej, det her kan jeg ikke bruge, fordi jeg har lavet rummet færdig. Og Kokorin også. Så jeg ender videoen her, og igen, mit internet har været lidt i tænder på det seneste. Det er derfor, jeg har fået et par DC og alt det der. Det er lige det, jeg tænker, så næste episode kommer jeg til at ende, fordi jeg kan ikke vinde med det her. Så ja, jeg håber, at I nød den her video, hvis I sidder og lever like, subscribe til kanalen, hvis det er her, og så må jeg fortsætte en rigtig...